Jeg er Sara Toft, og jeg er 19 år gammel. Jeg kommer fra Danmark og kom på lån fra FC Nordsjælland her til Øhild for nogle uger siden. Det var fedt. Det var sådan en fed kamp, fordi vi lavede comeback. Så det var virkelig en fed oplevelse, og der var virkelig god stemning. Så det var en fed kamp og en god debut. De har været virkelig gode. Jeg har været meget positivt overrasket. Der er virkelig sådan et godt miljø i klubben, så jeg føler mig meget velkommen og tryg. Og jeg har det meget sjovt med pigerne, så jeg synes, der har været nogle gode første uger. Jeg har jo ikke været her i så lang tid, så der er jo ikke så mange, men mit favoritøjeblik indtil videre, det må være kampen mod Odd. Fordi vi var bagud 2-0 og lavede comeback og vandt kampen, som var meget vigtigt. Så det var en god oplevelse. Jeg tror, det bliver en fed kamp. Det håber jeg. Det bliver vores første hjemmekamp i slutspillet, så det skal nok blive godt med god stemning, især fra Øhild Ultras. Jeg har aldrig spillet mod et hold som Tromsø før, så det tænker jeg også bliver spændende at møde et helt nyt hold.